Niklas Finderup, keeperen fra udholdet fra Farsø. Jeg lagde mærke til, at hjemmeholdet har mange skud på dig, lige omkring dig. Hvordan kan det være, at de ikke har læst spillet og går uden omkring dig, eller hvad kan man sige? Jeg tror ikke rigtig, det går plads. Vi stod meget defensivt der og sæt i kæden. Hvad hedder det? Jeg har lagt mærke til også flere gange i kampen, at du forsøger at være den der styrmand. Ja. Men det er ligesom om, det ikke slår igennem, fordi at I har ikke en styrmand på hold. Der er ikke en eneste, der råber og skriger, kom op, gå ud efter den og så videre. Hvordan kan det være, at I ikke har sådan en styrmand på hold? Jeg ved ikke. Mads, han plejer Mads ud midt i. Han plejer meget at råbe og sådan noget, men han spiller så småt håndbold, og jamen, det er tit mig, der skal råbe dernede. Jeg har aldrig kunne holde min mund nede i målet og skulle give med spilleren altid. Så det er en stor ting, vi mangler. Der kan råbe ryg, der kan guide hinanden op, og jeg kan jo ikke råbe til angriberen hver gang, altså. Så det... Jamen netop, nu nævner du Mads. Ja. Jeg havde set Mads, at han råbte og skreg ned i det forsvar der, for som jeg kan råbe og få få spilleren op i, hvad hedder det, op i tempo og alt det der. Det så jeg ikke noget af. Nej. Det er fuldstændig rigtigt. Vi er meget nervøse her op til kampen, og vi har hørt, at de har undervurderet os meget, og vi får heldigvis en god start. Der er ikke rigtig nogen skam over at tabe sådan en slags skole som den her. Ja, der er ikke. Ja, det kan jeg godt blive enig om. Hvad er det? Jeg ser heller ikke nogen taktiske ændringer fra jeres side af. Vi var meget skadesramte. Andreas står med lidt skade. Det er kort tid, han var nu inde. Og vi har en Oliver og en Jaffe, som også er lidt skaderamt og øm i benene efter noget fodbold. Og meget skadesramt, og skal nogle nye spillere ind, som ikke rigtig har prøvet med her før. I bagud 2-1. Ja. Og der sker heller ikke en taktisk ændring der. Det gør det ikke. Har ikke en trumfkort, det lige kunne have sat ind? Jo, det havde vi nok. Vi har Mohammed heroppe. Presset som sindssyg, og vi godt ændret lidt med det. De er et godt hold, og det fungerede. Det er den løsning, Rudi vurderer, der fungerer bedst, som vi laver til at starte med. Men vi låser simpelthen for meget i dag. Vi kan ikke få styr på at spille, som vi plejer at gøre. De er meget fysisk stærkere end os, og generelt bare hurtigere og mere boldforstående. Så. Hvordan oplever du jeres mandopstikning i dag? Den er god, jeg synes. De kører meget på lange bolde, og er så tunge til at komme ud som sweeper, som sædvanligt. Men ja, vi står lidt for langt frem, og vi spiller ikke rigtig rundt, og ja. Vi er ikke rigtig klar på indkassen, for eksempel, der skal dække sin mand op. Vi er ikke rigtig klar. Jørgen, tak for i år.